Det er faktisk en ganske imponerende fremgang på toplinjen, altså i salget går Lego frem med hele 6% og det er vel at mærke et marked, der ellers er i tilbagegang eh, globalt. Og det der stadigvæk driver væksten, det er altså den her helt klassiske Lego-klods og de her Lego-serier centreret omkring den. Eh, derudover så har Lego de seneste år haft succes med også at ramme pigerne, og det er faktisk noget, de ellers har bakset øh, noget med. Og her er det især den her Lego Friends-serie øh, med de her øh, pige-Lego-figurer, der hitter, og som altså også er med til at løfte øh, salget. Og derudover, så altså ud over øh, den klassiske Lego-klods, så har man også været rigtig dygtig til at lave øh, samarbejde med store globale koncerner. Det er blandt andet Disney, hvor man har nogle øh, fælles universer, som også er med til at gøre, at man øh, appellerer til en langt øh, bredere målgruppe. Og endelig, og måske som det allermest øh, væsentlige, i hvert fald på den lidt længere bane, så har man altså også succes på det her digitale område. Man laver en masse forskellige spil til, til iPads, og også spil, altså digitale løsninger, der taler sammen med den klassiske Lego-klods.